Jeg vil her vise, at jeg sætter mig ind på 2-4 fixed limit bord, og shorthanded bord 4 mand, og jeg vil ikke egentlig ikke prøve at belære om, hvordan man bør spille fixed limit, men jeg vil her vise et eller andet sted, hvordan jeg spiller fixed limit, og det giver et stille og roligt plus i det her game i hvert fald. Men min modstander er forholdsvis ringe, stort set alle tre. Der er egentlig ikke rigtig noget at nævne positive move fra deres side af. De lemper ind og caller ud af position og tjekker, hvor de ikke skal, glemme at value bet, så et eller andet sted et game, jeg bør meget nemt kunne slå. Jeg starter ind med 100 her, og har tænkt mig at spille selvfølgelig mega aggressivt og gå ud og se nogle hænder her nu med folk. Jeg gider ikke spille 9-6 ud af position. Jeg har lidt momentum-taktikken, at når tingene kører godt, så spiller jeg flere hænder meget aggressivt, og når det ikke kører så godt, så prøver jeg at tighten det mere op. Jeg vil bare prøve at få et hurtigt bid i gamet herinde, og håber på at samle et par gode hænder op, der lige kan pay me off, og så behøver jeg egentlig ikke at lave så meget andet herinde. Jeg har siddet og kigget lidt på bordet, jeg har også siddet og spillet lidt inden, lige for at få et flow. Miko er nok den, der er mest tight af dem, men spiller alle sine hænder lidt mærkeligt. Kalder med meget italiensk spil, kalder lidt, vil hellere kalde det, sådan et tvivl. Vargur kom ind med 20 og har bare sat sig ind for at blæse igennem, og det er altså med aggressivt spil. Og så er der kommet Rune 124, og det eneste jeg har set til ham er, at han har taget det med 100, og i løbet af kort tid har han spillet stort set alle hænderne og er kommet ned i 77. Og jeg starter selvfølgelig op med S'erne, og der kunne man jo selv sætte en app til at sidde og spille. Ikke noget stort i det, den bliver kappet, og stadig på det her flop i det her game, der er løst og offensivt, vil jeg aldrig folde. Det sjove var, at der kom ikke noget race på floppet, det vil sige, det indikerede ikke, at der var nogen, der egentlig havde floppet voldsomt godt, og tønden er selvfølgelig bare endnu mere nam-nam. 9-2 offsuit gider jeg ikke spille. Jeg lægger ikke pres på, der ligger no limit, lægger ikke pres på i small versus big blind. Men alt det position, der er interessant, det capper jeg, hvis jeg kommer til det. Mere også for at skjule, og så måske spare nogle bets på later streets ved at have kommet ud og re-raise så meget fra jeres styringen på de her boards her. Nu bliver der kun kaldt. Det lugter meget af fiskekald, eller selvfølgelig en 4. Et flush draw havde jeg regnet med, at det aggressive game her var blevet raced, så det vil sige, at jeg kan ikke sætte nogen på en flush draw. 4'eren formoder jeg også at race på turn, så det eneste jeg kan sætte folk på her, det er faktisk en 7'er, eller et S høj, eller en konge. Så jeg kan slå 7'eren, jeg kan slå S høj, så jeg vælger at fortsætte med at bette ud her. Der bliver raced, og det er jo så enten på en konge eller en flush draw, og nu må jeg så se. Eller 4'eren. Jeg kunne ikke sætte, jeg havde regnet med, at 4 racer var kommet på turn. Så den valgte han at trække hele vejen ned til river. Jeg vælger at åbne med S høj, og jeg vælger at skyde, når det bliver tjekket til mig. Den her gang kommer der re-racer, der indikerer en konge eller en dame, og det vil sige, at jeg har kun 3 auto ramme på. Muligvis, og hvis jeg endelig gør, er jeg ikke engang sikkert, at jeg er fornuftig inden. Da knæk 10 også kunne være en mulighed. Og jeg får selvfølgelig potter til. Jeg ved, at Miko også kalder, så jeg får faktisk 7 gange pengene igen med 3-6 offsuit. Et flop, der lige er til at lukke op og skide i. Og det er farvel. Rune, han virker en pæn smule tiltet derovre. Og nu vælger jeg at kalde her, fordi jeg ved, Miko formodentlig kalder, og Vargur kalder derovre.
Og jeg flopper selvfølgelig en monster. Nu vælger jeg ikke at tjekke for at check raise Rune, for så vil jeg skræmme Miko og Varagura ud. Jeg vil egentlig gerne have noget betaling med her og stoppe så mange bets ind som muligt på floppet. Jeg kan ikke sætte folk på et flot straw, havde jeg regnet med, at det var blevet racer op på floppet også, så jeg føler mig rimelig solid inde med mine 6'er her. Og en masse betaler på et spar draw heromme. Stadig ikke bange for flossen. Jeg har ramt min straight. Jeg er sikker på, at jeg nok minimum får en split på den her. Og jeg bliver betalt rimelig hardcore af. Selvfølgelig kapper jeg alle hænder i positioner, jeg har tænkt mig at spille, bliver kappet. Og Rune, han er bare mega tiltet. Jeg vælger her at prøve at fortsætte med at pumpe potten op, for hvis han slapper af, som man gør nu, kan jeg tillade mig at tjekke turn. Jeg har ikke tænkt mig at stikke videre ud på den her nu. Og jeg tager selvfølgelig et kald for eventuelt split pot, eller der er for meget potten. Men mit cap på floppet gør, at jeg får lov at tjekke turn, og den bliver i stedet for at stoppe 4 ind, så giver de 2 eraser på floppet. Faktisk en masse bets hjem i længden. Jeg vælger kun at kalde med S9 her. Og når man rammer i fix limit, så er det med at prøve at få skillingerne presset godt op. Jeg ved, jeg kan være bagud her, men jeg vælger at re-raise den videre op, og nu samler jeg selvfølgelig et flush draw op, så jeg går ingen steder herfra. Jeg er nu helt sikker på, at Miko formodentlig har i med en bedre kicker eller 2 par, og nu vælger jeg selvfølgelig at tjekke. Hvilket han ikke havde. Knæk 10, tager bare kald. Og flopper second pair, stikker ud. Bliver kun kaldt. Igen kan jeg ikke sætte folk på en flush draw, regner med det vil race, jeg regner med top parret vil race, så jeg føler mig rimelig solid inde med knækken her. Nu vælger Rune så at race mig, det er lidt svært at se hvad han skulle kalde og race mig på. Og jeg vælger bare at betale ham ned her. Og selvfølgelig ingenting. Det gav ikke nogen mening i hans play. Hvis han har ramt den konge, og han er hyper aggressiv, så vil han have racen. Hvis han har ramt det flush draw, har han valgt at race den. Så enten skulle det være et floppet sæt, han skulle vælge at spille sådan, eller også skulle det være luft, som var tilfældet. Men inden for 100 op med 58 på forholdsvis kort tid.